vi bliver nødt til at finde på et eller andet nyt, ikke? Og vi så, den her video har vi set, de er slået op her, og de sidder og fejrer det, alle er glade, alt er lækkert. Og så har jeg set for nylig her, Josefine Simone video, hvor at Sofia Braun, hun siger, at hun gerne vil have sin patter som formdelen, det vil hun ønske, og så snakker hun om at tage sig i skrevet. Det var ligesom de to ting, som vi kan huske fra den video. Og så lad os se, hvad der sker i den her video. Jeg forventer seksuelt givet content, men lad os se på det. Det kan også godt være, at det er stille og roligt, højt niveau. Det kan jo godt være jo. Det kan godt være, at man har en jernbødning i et par videoer, og så det pludselig man rammer et højt niveau. Nu må vi se. Og jeg har ikke målgruppen. Målgruppen er jo igen, det var sikkert min første kommentar, mega fed video som altid, ikke? Så målgruppen er lidt over sted, ikke? Men lad os se på det. Og hjertelig velkommen til min blog. Jeg har ikke blogget i røvelang tid, så det er faktisk virkelig mærkeligt at stå med kameraet lige nu. Jeg er også som sagt flyttet til København nu, til jer, der har fulgt med på Instagram. Det har vi ikke. Til jer, der ikke har Instagram. Tada! Jeg er flyttet til København med to skønne roomies. Der er rigtig, rigtig mange af jer, der har efterspurgt flyttevlogs, som jeg faktisk er skideked af. Jeg ikke har fået filmet. Men hele den her flytteproces har været rigtig hård. Ikke nok med, at jeg skulle flytte hele vejen fra Jylland, så er mig og Kue også gået fra hinanden. Det også har været virkelig mærkeligt, når man har boet sammen med en person i 4 år. Okay, det har været mærkeligt, men det har ikke været hårdt. Det har ikke været hårdt, så man faktisk ikke kunne lide ham længe eller hvad. Okay. Og vågnet op med den person i 4 år og gået i seng med den person. Ja. Ikke fordi det skal lyde mega forkert. Og så knippede vi lige. Et helt nyt kapitel nu, og jeg tror, det har været rigtig overvældende. Jeg havde lige på dage. Tror du må vide, om det har været overvældende eller ej? Det er jo ikke noget, du tror. Det er noget, du ved. I starten, hvor jeg begyndte at græde, så hvis det giver mening. Og det var ikke engang, fordi jeg var ked af det. Det var altså det hele vejen. Jeg grinede faktisk lidt af mig selv. Jeg tror bare, at det var vigtigt for mig at sætte fokus på, ligesom at Så hun lige tror igen? Jeg grinede faktisk lidt af mig selv. Jeg tror bare, at det var vigtigt for... Du tror? Ej, du ved jo for helvede, hvordan det er, ikke? Jeg tror heller ikke, jeg er fed. Jeg ved, jeg er fed. Ikke? Okay? For mig at sætte fokus på ligesom at falde til og have det godt, og jeg gad ikke at stresse mig selv med at filme ligesom og komme på plads og sådan noget, fordi det er bare et helvede. Men nu er jeg tilbage, og jeg regner... Et helvede? Et helvede? Og det var et stort smil. Men nu er det er et helvede og et stort smil, ikke? Shit, man, hun har lavet præcis den samme som Rebecca og Josefine Simone, du ved, ikke? Det er ind og malke lidt på en... på en YouTuber med en masse subs, og så bare, bup, så tager den derfra. Det er smart, det må man give dem. Det er smart, de kan åbenbart noget, ikke? Nu er jeg tilbage, og jeg regner med, at jeg faktisk vil lave lidt anderledes content her i København. Okay. Jeg vil gå lidt mere over i vlogs nu, hvis jeg har nogle videoer der, som I rigtig gerne skrive dem ned i kommentarer. Det har jeg fandme ikke. Jeg kan ikke lukke content. De godt kan lide at se. Hvis I kan høre lidt larm lige nu, så er det altså vores vaskemaskine, jeg har sat over. Jeg vil lige fortælle lidt om mine planer i dag. Meningen er, at jeg her klokken 3. Hvad er meningen i, at man har en tøj på her, og så herover har man ikke tøj på? Altså, hvad er det? Er det kjoleformat, jeg ikke lige fatter? Hvad sker der for det? Som jeg tror, jeg er sikker. Maluva klokken. Klokken er 10:15 lige nu, og jeg har en aftale med en kammerat. Skal man røre her, hvis I hår sådan hver 30 sekund? Skal man det? Klokken 3, hvor vi lige skal ud og have en kaffe og gå en tur. Og så klokken 5 cirka, 5-6, der skal jeg mødes med Jose. Vi begynder... Fuck, man! Hun laver det hele, mand. Nej. Der ser hinanden ret meget, efter jeg er flyttet hertil. Det er mega lækkert. Og så laver vi noget mad sammen i aften, og så tager vi faktisk i biffen og ser After, hvis I kender den. Jeg er begge to ret hyped over afterfilmen, så det skal vi ind og se. Hvad fanden er det? Vi er i Matas nu, fordi vi skal købe hårfarve til Malou. Hvad for en er det, du har nu? Jeg har den her nu. Den der. Men jeg får bare lidt orange. Vil du være mørkere, eller hvad? Nej, lyser. Så gør vi i Bilka. Det er vildt nok, at de har så stort et udvalg i Bilka versus Matas. Jeg har faktisk også overvejet at farve mit hår, hvis I ved, så har jeg været blond. Ej, kunne det ikke være grineren, hvis jeg farver mit hår? Ja, se. Washout. Nej. Det kunne være sygt grineren. Ja, der står her, det er for blond ombre highlighted hair. Det har jeg ikke længere. Nej. For man kan ikke kræft, man kun bruge dem her, hvis man har blond hår. Det er fandme ikke... det er fandme nederen. Nej, her. Dark hair. Men den er altså ikke særlig pæn. Prøv at se, guys. Det er altså ikke særlig pænt. Sorry to say. Hvorfor er det ikke pænt? Så det vil sige, at folk, der har den her type hår her, det er ikke pænt? Ej, folk, der har den her farve hår, det er ikke pænt? Er du en modeguru, eller hvad? Er du
Har du patent på, hvad der er pænt hårfarve? Op. Den er altså ikke særlig pæn. Prøv at se, guys, det er altså ikke særlig pænt. Sorry to say. Nej, sorry, okay. Så er der nogen, der har det. Og jeg skal farve med lys hår på torsdag. Mm. Det bliver spændende. Fuck, jeg bliver til lige at... Nej, nej, nej. Hvad er det, man laver? Hvad laver man her? Er det bare... Okay, fuck, man, der sker ikke så meget i videoen. Og så, bare, så skal I bare have noget røv. Så skal I bare have noget røv i kamen, ikke? Og så lige, ja, okay, nu er vi single, efter vi har malket IQ i på der, og så er det altså bare røv og patter over det hele, ikke? Nej, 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 nej. Prøv lige at se på det der. Hun er altså skamløs, hun er. Ej, nej, nej, hun er helt galt. Den er slem. Men hun var også, igen, altså i Josefines brunvin, der var det jo også, min håber min patter kommer i form, den jeg rør mig lige i skrevet og sådan noget. Hun er helt syg, mand. Nej, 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 nej. Slemme dreng. Helt holder ikke længe i sengen, væng. Ej, okay. Jeg tror, jeg kan gøre det sådan meget aggressive, sådan der, hvor jeg kommer ind. Vi laver en, hvor sådan der, så kommer jeg ind sådan der. Eller så kommer jeg hvad? Shit, man, det skal vi ikke se mere af det her. Det er for vildt til mig, det her. Er du klar? Ej, nej, nej. Hun er jo psykot. Hun er jo helt... Hej, darling. Hej, Kim. Ja, Malou, hun sidder og ser mad-tv, fordi at hun er rigtig mæt. Hvorfor ser du mad? Fordi du er mæt. I hvert fald, så sidder vi bare lige og ser noget tv igen. Sådan her, nu bliver det lidt mere normalt igen. Tak for det. Ikke det der overgiver og skabe noget der. Det er nok content der, ikke? Stille en rolig ro på, så bliver det bedre. Flot. Godt. Jeg har lige spist nogle rester, for jeg har sindssygt mange rester i køkkenet. Vi har både tikka masala, jeg har lavet de her pasta kødsovs, de her pasta pesto. Ja. Godt mærke, jeg godt kan lide pasta, ikke? Ja, og nu så kigger vi faktisk efter. Vi vil gerne have et større fjernsyn herinde, og så vil vi gerne have et TV-bror. Fordi lige nu, som I kan se her, så har vi altså den der, og det er ikke lige det pæneste eller mest optimale. Vi har altså lidt sort mørkt tema derovre, så vi ved ikke, om vi skal køre sort derovre. Now we is out in the bathroom, where I need to brush my hair, and I need to glat my hair as well. Jeg har sådan der efterhånden gennem tiden sådan ødelagt mit hår ret meget, fordi jeg har glattet det hver dag, siden jeg var 11. Jeg havde for et stykke tid siden ekstremt tørt hår, og man kunne virkelig mærke, sådan, at det var ved at være sådan lidt døende, eller hvad man siger. Så har jeg faktisk gennem Lukas, en af mine gode venner, mødt en, der hedder Klaus. Altså... Jeg bliver lige nødt til at tage headsetet af. Altså, jeg tror grunden til, at de slår op med IQ der, det er fordi, at hun virker jo som om, at hun er mere mand. En IQ. Og nu skal vi ikke sige noget dårligt om IQ Miller, for det har ikke noget dårligt at sige om IQ Miller overhovedet ikke. Men hun virker, altså, hun virker jo som om, hun virker ufattelig maskulin. Hende her. Hun virker virkelig, virkelig maskulin. Det kan godt være, at det er det, som hun ligesom er blevet. Hun egentlig har været manden i forholdet. Det er de vibes, jeg får. Jeg ved ikke lige, om du forstår det. Claudia, som har de her hårprodukter, som hedder PH. Der er nogle af jer på Instagram nemlig, der har spurgt, når jeg har krøllet mit hår eller glattet mit hår, sådan der, hvor det sådan har været ret glansfuldt, sådan, hvad fanden jeg bruger. Det plejer altså ikke at være så glansfuldt, det er efter, jeg begyndte at bruge hendes produkter. Det er det her PH-mærke. Normalt så bruger jeg hendes shampoo og hendes balsam. Og så bruger jeg den her Split End Serum, som jeg kun tager her i ender. Hun virker altså... Hun er utrolig mandig, eller hvad fanden hedder, tror jeg. Det synes jeg. Her, og det er gået klippet i 3 år, og det ser jeg ikke engang særlig slemt ud efter. No hate. Det er bare, hvad jeg lige synes, ikke? Altså, jeg har brugt den her, jeg ved godt, jeg skal klippe, det er forfærdeligt. Og så bruger jeg den her Argan Oil Keratin Elixir. Det er sådan en olie. Hvis mit hår er lidt crisp, lidt tørt, så kan jeg også tage det i, sådan efter jeg har glattet mit hår mere. Jeg kan også finde på at tage det i efter bad. Men den her, guys. Jeg ved godt, at jeg sådan ligesom bruger alle produkterne, og det er måske en sammenhæng. Men på en eller anden måde føler jeg, at det er sådan den her, der sådan har reddet mit hår ret meget. Og det er sådan en leave-in conditioner, hvis I kender det. Så når lige så snart jeg kommer ud af badet, så rærer jeg det lige, og så ligesom sprayer med den her. Så skal jeg lige huske at sige, at
annonce, reklame eller hvad man nu siger, fordi hun har givet mig de her produkter i gave. Men det var bare lige til, at jeg spurgte ind til, sådan, hvad jeg bruger af mit hår. Føler sådan der, at jeg går hen og bliver helt beautyblogger nu, fordi jeg snakker faktisk normalt aldrig sådan om produkter. Nej, okay. Så er vi i vores... Okay. Altså, videoen her, det shit, ikke? Jeg rammer i målgruppen, med, men altså, hvad sker der på skærmen lige nu, ikke? Altså, okay, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, der står 16 i stedet for, fordi prøv lige at tænke på, hvis der har stået 4 her i stedet for 20, ikke? Jamen, forstår du, altså, 420, shit, man, er det klar? Stor ros, videoen rammer, det her, det er top af videoen, 420, så er vi der. Yes, seriøst, det er godt. Så er vi i vores Queen Mobility gang her. Har vi chauffør. Malou, hun skulle ud til hendes veninde i Valby. Jeg skulle... Er hun nu? Ja, okay. Ja, veninden er også rimelig maskulin, ikke? Jeg skulle jo til Valby, så det var smartest lige at køre sammen, ikke? Stop. Okay. Stop. Vi er nødt til at skifte den musik der. Can you pay my bills? Nej. Men jeg forstår godt, hvorfor de veninder. Fordi det er lige noget for Josefine Simone også igen, der ved det her, ikke? Op røven og patterne, bare tabe sutten, stå ude på en eller anden fucking rasteplads på vej mod Frankrig og bare stå sådan. Så ved jeg ikke, det er lige noget ved Josefine Simone, så jeg kan godt forstå, at de er rigtig gode venner, for de har samme mentalitet. Det er bare frem med patterne og patterne i thumbning og skrejer bare røvkæm og pisser lort. Shit, man forstår godt, at de er gode venner. Det forstår jeg godt, ikke? Du siger, Josefine, hun er klar på den med det samme. Ja, man. Bare ud og fyre den. Nej, okay. Vi skal lave mad nu. Aftensmad. Klokken er lige blevet 6, så det er aftensmadstid. Ja, yeah, og det er just der mad, jeg kigger på. Hvorfor tror du, jeg er kommet? Gratis mad. Ja, så skal vi rigtig i biografen og sådan noget, hvor jeg også giver. Det er rigtigt. Ej, fuck, det er totalt date night, det her, altså. Ja, det er faktisk. Hold nu kæft. Så har vi købt rødvin, fordi vi skal bare op, du går. Ej, må jeg få et glas? Ja, vil du gerne? Jeg elsker rødvin. Mener du? Det har været åben i et halvt døgn. Just, hun har siddet og drukket rødvin. Virkelig lækker, der er musik her, mens de bare står og hygger. Fed musik. Ja, den har simpelthen været åben. Rødvinen var åben, og det bliver flækker simpelthen af grin over, at rødvinen, flasken, har været åben i stykke tid. Shit, hvor sjovt. Skat. Ja, hvilket skal jeg sige, at jeg har været på date? Var det lige grisegrinene der? Griseheden? Det er måske derfor, de slår op for grund af... Okay. Der var lige grisegrin. Det kan jo ske for selv den bedste, jo, ikke? Jeg var på date. Igen? Jeg var på date. Fuck, mand. Ja. Så jeg afslutter lige daten her. Daten her. Så er lige den her trøje her. Så skal vi lige have noget smør på det her brød her. Shit, det er så godt. Vi skal have sådan en risret med... Shit, man. Prøv lige at se hende. Risret. Prøv lige at se mere til på sin. Fucking risret. Og det er Jose, som... vietnamesisk. Ja, vi skal have vietnamesisk inspireret kyllinge. Ja. De kommer til at tænke, wow, okay, jo, skal bare på noget at lave. Det har vi aldrig nogensinde tænkt. Mad med noget søren. Okay. Har jeg nogensinde lavet mad til dig? Nej. Og har jeg lavet mad til dig? Nej. Vi har kun altid bestilt. Vi har kun fået bagels, mens vi har været sammen. Vi har kun fået bagels, det er alt de om, vi har været sammen. Ej, hvor er det vildt. Nej, det har vi. Vi har aldrig spist af McDonald's. Åh ja. Du ser, hvor godt du ser. Nå, okay, skål. Skål. Nu går vi i gang med mad. Jeg skal nok filme, når vi fejler. Ja. Så der er sådan et behind the scenes fail. Og så... boop. Jeg sagde bare boop. Kæft, hvor ser det lækkert ud. Wifey her. Total wifey. Der er fandme også mange ting kørende, vil jeg sige. Altså, der er både kylling og agurk og... Agurk. Ja.
IQ'en. Den samlede IQ i den her video. Shit, man. Og den er stået der. Det der er gurk. Nej, det er ikke gurk. Det er pak choy. And I'm just over here sipping doing wine. Nothing. Sipping wine and doing nothing at all. Hvorfor rystede du din numse, mens du sagde det? Det gjorde hun, fordi at det er det eneste, hun kan finde ud af. Det er heller ikke dårligt nu. Jesus. Ja. Ej, det er mums, det der. Det er altså okay. Sådan er det jo, når man kommer hen til Jus her. Så bliver man forkælet, du. Hvad? Okay, prøv lige at se. Ej, det er virkelig sindssygt. Det er gourmet, det skal have gram. Det er gram, grammable. Ej, okay, det er der aldrig nogensinde nogen, der har sagt. Det skal man heller ikke sige. Fed musik. Ah. Jeg ser så excited! Hold da op. Hvad sker der for den her tot her? Det kan blive ved, altså lige om. Skal der for den her tot her? Så hygger vi, så hygger vi. Skål. Så er der mad i cola. Nå, okay. Nu er det lige taste test. Skål i cola. Sidder og drikker Pepsi Max. Okay. Okay, nu er det lige taste test her så. Så det var det, jeg var sådan. Ja, sygt. Føj det. Men man skal sådan der altså lige have det hele med. Skal lige have en. Ja, sådan der. Åh, gud. Det er meget regn med der. Ja. Jeg vil lige lidt meget regn. Ej, det er lækkert. Okay, du får en 8 ud af 10. Ej, tak. Det er god. Okay. Skal det skyde igen? Det er godt at hænge det. Så er vi i biffen. Sofia har glemt sit kamera hjemme hos Jus. Fuck, mand. Popcorn lige nu. Shit, mand. Det var med at vise popcorn til en fed mand. Det kan jo ikke styre, jo. Stor popcorn. Stor menu. Sofia skulle lige have lidt mere drik. Ej, prøv at se. Jeg kan lave sådan en wine. Ja. Yeah. Der kommer mange lækre og ser fint. Der var også tre flotte fyrbøjde. Ej, er der også en der? Ej. Nej. Stop. Kamera hjemme hos Jus. Og hvad vidste du om filmen egentlig? Altså, vi jo... nu hørte vi jo ligesom, at alle de andre i biografen synes, det var super dårligt. Ja. Men altså, nu elsker mig og Sofia ligesom... Harden. Vi er sådan lidt kærester med Harden. Det kan. Det er sjovt. Kan du huske den første pige, hun rejste op, som sådan her. Den er bedre end etter, toeren, tilsammen. Ja. Og så var der en, der rejste op. Den var lort! Den var lort! Jeg har brugt spild af min tid på at se den her. Ja, så er jeg lige kommet med tomatsuppe til Jussi. Fordi hun er lidt syg, ja. Og så skal vi se After It nu, fordi vi gerne vil kigge mere på Harley. Ja. Så har vi noget lækker tomatosuppe herovre. Lige hver gang jeg går over til ham, så lækker jeg. Jeg tager bare et skridt mod ham, og så gør Chris. Chris. Min mor, hun er sur. Ej, jeg ligner seriøst en kegle i din video. Nej, du gør ikke. Lad os se. Du sidder sød. Jeg ser Jeg skal hjem til Mira her. Mira her? Mira her om to sek. Så Jus følger mig lige ned til stationen, og så går vi med Louis. Så er jeg ved stationen og er på vej hjem til Mira, min veninde. Vi skal egentlig bare lave noget aftensmad, og så tænker vi lidt at tage ud for en drink. Jeg ved ikke, hvor vi tager hen, fordi det er onsdag, så det er ikke fordi, der sker det store. Det er bare lige hyg. Welcomer vi lige Mira til The YouTube Live. Okay, jeg har været virkelig dårlig til at opdatere, men jeg er taget til Mira nu, og vi har lige bestilt sushi, som er meget lækkert. Og så har jeg købt en vin, som smager. Det smager meget anderledes i hvert fald. Første gang, Mia sådan rigtig var sammen med mig, så ville jeg ikke dele min chili mayo med hende. Nej, hvorfor ikke? Jeg skal dele, for jeg skal bare have lidt. Nej. Vi skal ud og lave den her. Bum, bum. Altså, det er igen... Det må være trist at være på en forkert platform. Hun skal også ramme oven i fængelsen, jo. Prøv at se her igen, ikke? Hver gang, der er lige, du ved, vi har lige spist lidt for meget mad, så er der bare ud og danser, så er der bare patterne. Op i kamer og grønnen op i kamer, ikke? Det er bare... Nej, vi skal ud og lave den her. Det er det her, ikke? Prøv at se igen. Ej, den der edderkop. Sofia. Ej, okay, du er min sk... Og så er min lille, den sidder på kamer. Den er større, den er så klam ud. Så er den på den her side. Her er det hele. Taske, kamera. Yep. Kom til at gerne videoidéer. Skidt. Lad os se på det. Elsker din energi. God video, som alle sammen hviler. Og tillykke. Mere god video. Mere god video. Hos Sara. P.S. Du er mere god. Har også savnet dig. P.S. Du er en mega god YouTube-tuber. YouTube-tuber.
Mia Grupp, vi er som altid. Jeg synes, det er synd, at I passer godt sammen. Dejligt at se tilbage på YouTube, vi savner. Ja. Du burde vlogge noget mere. Det er fandme griner at se på. Ja. Har lige set dig. Tør det. Ikke sige hej. Er der Rebecca stadig bedste veninde? Ja. Ja, det er fandme ubehageligt. Det er det sgu. Det må vi sige. Det er fandme ubehageligt, baba.